Men det ser selvfølgelig ikke så pænt, men der må godt være sådan et buk. Og der er så også et tryk her. Den har det pæne blad her. Det her tror jeg har fået fugt. Det kan man mærke, når sådan helt mat. Den har fået vand, fugt. Det er også den, der er hele, man kan også mærke, den er helt ro. Den er ro og stiv, så det er ikke noget, samler noget som helst. Man kan også se det på, det er, de begynder at krympe ligesom tørret toiletpapir. Det er fordi, det har fået, de har ligget på en eller anden kasse. Et koldt luft, loft engang er sudfugt. Det er bare sådan læsebladet, det bliver også sådan stift. Det her er også stort skadeblad, det er jo ikke noget samlerblad. Det er sådan lidt lag, det er bare sådan læseblad, men den hænger der meget godt sammen. Så det her er også en lidt slidt, det virker lidt slidt. Men ellers er det meget pænt, der er ikke nogen ryggen. Og ikke reddet sådan hele dagen. Det ved jeg ikke, 5-6 stykker eller sådan noget. Nej, det er nu reddet meget af her. Det er nok nede i et lav ende, jo. Det er så nede i 2 stykker. Og så er der huller i det, så er vi nede i bunden der. Det er jo fint nok til at læse i, at den her, den har noget snavs her. Den har buk og buk her i hjørnet. Og masser af små bugte. Den er også nede i, men det må de godt have. Det her, det er sådan noget, man kan rette ud. Men jeg gider ikke lige gøre det nu, fordi jeg tror, man skal have sådan en papirkniv eller sådan noget. Ej, det er sådan et pænt læseeksemplar. Det her er et samlerblad. Det vil jeg umiddelbart vurdere til 7, omkring 7. Den har lidt bukket hjørne, men det må de godt have. Der er påbegyndt læsryg. Ej, du skal lige lidt hurtigt. Nej, den er ikke flækket her. Den er altså rigtig pæn på forsiden. Også pæn på bagsiden. Det vil jeg vurdere til omkring 7. Så umiddelbart også 7, mere end 7. 7-8 stykker der. Det er et samlerblad. Det er så nummer... Altså det, der falder mig i øjnene på det her, så umiddelbart, det er, at den har et buk her. Og så er der en lille påbegyndende læsryg, men det må de godt have, når det er en 7. Så ellers er det meget, meget fint blad. Du ser, det er nummer 2582. Så skal man altså op i en 7-8 stykker. Ja, nu kan jeg ikke huske nummeret. 25 82 25 25 25. Men det skal jeg også lære. Jeg skal også lære at vurdere. Men du kan også se, at de fleste af de nye, de ligger altså sådan en til 5,5. De har altså ikke noget sådan under 5 normalt af de her. Det er fordi, altså de får også mere end 120. Men skal de bare have 120 kroner timen, det er, altså 4, det er jo 2 kroner minutter. De får også mere. Jeg skal bare sige, at de får 120. Sådan almindelig, ikke? Det er jo nærmest min. Det er ligesom kastdame, jo. Så skal de bruge 4 minutter på et blad, jo. Jamen, så skal de have 8 kroner i løn, jo. For at sidde og kigge på et Anders Sandblad, de kan sælge til 2-7 kroner. Det duer altså ikke, jo. Så skal de ikke bruge mere end 2 minutter på det. Men de skal jo også bruge tid på at pakke det ned og putte prismærker og sådan nogle ting, jo. Derfor det kan de altså ikke gøre på de her. Det er derfor, de bliver nødt til at koste over en 10'er. Det er det her. Jeg tror min, den er pænere end 6. Den må ligge på en 7,5. Mit blad her er der 7,5. Omkring her 7,5 og 8. Men så kan man jo prøve at købe. Man kan jo prøve at købe sådan et på 7,5. Eller 7,8. Så kan man jo prøve at se, om det jeg har er pænere eller ikke. På den måde der. Klart, det der, den er pænere selvfølgelig, også den der 8 måske.
Jeg tror min ligger omkring her. 7,5. Og den der har sådan lige en enkelt mindre fejl. Den har måske, hvis der har været et lille bukket hjørne, den har så et digtigt bukket hjørne. Det er det, der er forskellen jo. Små bitte forskel. Skal vi have mere saftevand her? Men klokken er kun 1. Jeg kan bare fortsætte. Som hun er optaget, der er kun under en halv time tilbage. Nej, det her er et ganske pænt blad. Og så den eneste sådan fejl, der lige falder mig i øjet, det er det her buk her. Men det må da godt være der, når det er 7. Også 7,5, tror jeg. Muligvis også 8. Nej, så er der buk inde i siden også her, men det er noget, man kan rette ud. Men man skal have en papirkniv. Jeg tror, jeg har sådan en gammel en. Er faktisk fra min farmor. Den har jeg haft. Det er sådan set det eneste, der er tilbage fra min farmor. Jeg har sådan en gammel papirkniv. Den her. Den kommer fra sådan et sæt. Den kommer fra sådan et sæt. Der står alle mulige svære og sabler og alt muligt. Nej, det var sådan en rund en, hvor der var alt muligt ned i. Alle mulige små sabler og metalting. Og skovle og spade, sådan noget mærkeligt, sådan en mærkelig rund en, det er sådan noget pøns. Jeg er nu ikke lige sikker, om det er en papirkniv fra min morfar, der boede inde i, nej ikke min morfar, min farmor, min fars mor, min far, som jeg ikke ser. Hendes gamle mor boede inde i København. Den kan man bruge til at rette hjørnet med. Den er altså, den er over 100 år gammel. Den er altså gammel, den her. Det er sådan en papirkniv. Nej, men den kan man bruge. Man kan også bruge en anden kniv. Og den kan man rette ud her. Kan man få en under her nemlig. Og bukke ud. Man må prøve at købe en anden papirkniv. Jeg skal bare have en papirpølse, ikke at være spids. Den her er faktisk lidt spids her. Så jeg tror ikke, du må, den er, men den er ikke skarp jo, men jeg tror ikke, du må gå med den på gaden. Så den har jeg haft, og altså ikke en, jeg har gået med. Så kan man lige så godt tage en spids skruetrækker eller sådan. Så, men jeg har ikke sådan våben på mig der. Men man må godt have en syl på sig eller en spids skruetrækker. Det har jeg ikke lyst til at gå rundt og tænke på den måde, at man kan ikke beskytte sig mod gale mennesker. Men det kunne nok være meget rart, hvis man bliver overfaldet. Jeg synes, jeg skal rende rundt med et eller andet skruetrækker i min lomme hele tiden. Jo. Det vil blive sådan mærkeligt noget. Jo. Men jeg skal have fat i sådan en papirkniv. En moderne papirkniv med et bredt blad, som ikke er spids. Som man... Jeg kan rette de hjørner ud med her. Det er så set det eneste fejl, så kan jeg godt se, at der er en lille der er et eller andet her. Men det må da godt være, når de er 7. Der er også lidt noget tryk her, men det må da godt være i dem, når de er 7-8 stykker der. Det er et meget pænt blad. Det her, men der har sådan en lille buk i ryggen her. Det her er også et pænt blad. Det er også et samlerblad. Har en lille bitte buk her. Pæne hjørner og har også en lille bitte smut buk i ryggen, men ikke på samme måde som den her. Den har et buk på en millimeter. Den har mindre buk. Den har et popbegyndende buk. Se i forhold til hjørnet her, den har ikke det her, så den er faktisk måske nærmest pænere, den her. Det er jo nok ved deres system, det er nok 7-8 stykker, eller nærmere mere 7-8 stykker.
7-8 af mod 9. Det er nok ikke en lier måske, men 8-7-8, højere end 7. Der er reklame i også her. Og det er et meget pænt blad, det her. Jeg skulle faktisk sidde i en, plastiklomme. Så jeg må til at købe nogle af dem, jeg har ikke brugt. Jeg besluttede mig for, jeg bruger ikke nogen penge. For fredag næste uge, den 14. Når jeg kan se, hvad der kommer af min YouTube-penge. Og jeg har heller ikke nogen brug. Jeg har heller ikke flere tusind. Altså 1000 plastiklommer vil koste nærmest 2000 euro. Jeg kan købe de der plastiklommer nede i boghandleren for 100 for 176 kroner eller sådan. De bedste, men jeg prøver at se, jeg har sådan et kontorforsyningssted, hvad de sælger dem til. Om de har nogen i med i samme kvalitet, måske en er endnu bedre, og man køber 5 pakker gange, man kan lige få en 100% rabat. Få en mængde rabat. Så jeg bare lige for sjov skyld kigger på de her. Men det ser set okay nok til mig det her. For nu, men der har ikke nogen komplet. Altså 1982. Først og fremmest, det gælder om at få nogle komplet overgang jo. Og så få byttet de mest grimme blade ud. Så og det gør jeg det, når jeg køber de der partier på blå vis. Så er der altid nogen imellem, som er ekstra pæne, og de passer måske tilfældigvis med med nogen, jeg har i min samling, som jeg lige kunne opgradere der. Og så opgraderer jeg dem for en krone eller 2 kroner per blade. I stedet for at jeg skulle ud og give 20 kroner. Plus så får jeg en masse ekstra, jeg kan give væk. Det er sådan 1982. Den skal bare på plads et eller andet sted her. Den lå så heroppe. Men så skal jeg nok spørge mere ind til. Når jeg køber på påvis, skal jeg spørge mere til, hvordan de sådan, om de er pæne, og hvordan de var opbevaret i kælderrum eller loft. Hvis folk siger, at de har stået på vores loft 4 år, eller i kælderrum eller sådan, så skal jeg være lidt på vagt. Og de er ved at være klar, de er ikke helt klar nu. Men skal vi så fortsætte på den her. Det er min Anders Sand nummer 54. Det er der i hvert fald en 6-7 stykker. Også når de er gamle her. Den virker umiddelbart pænt. Det må godt være, selvom den er 6-7 stykker, må der godt være sådan nogle ridser i. Den er pæn i ryggen, er selvfølgelig slidt. Det er nummer 254. Det er altså en af de pæner der. Det er så må være en 6-7 stykker også. Eller 6-7, den er selvfølgelig revet her, men det må der godt være. Det må godt være sådan fejlig. Så det er sådan et lidt samlerkvalitet, lidt lavere ende. Er jo pæne sider og sådan noget, den er jo pænt blad, jo. Og her, der er revet noget af her, det trækker selvfølgelig ned. Men der er stadig en 6-7 stykker, der må godt være revet lidt af. Det er så bedre, det sidder inde i bladet, end det gør. Der er skrevet her, det trækker også en lille smule ned. Der er også nogen, der er skrevet her. Nogen, der er skrevet et andet der. Ungarn, Finland, Portugal, Italien. Guf, srib, geografi, hovedbrud. Der er nogen, der har skrevet, ikke synes, jeg kan ikke gøre noget. Det synes jeg er meget sjovt. Der er også nogle børn, der skriver deres navn og adresse ind i. Det plejer jeg at undgå at filme på YouTube, fordi der er folk, der kan begynde at prøve at kontakte mig og sådan noget. Selvom det er 40 år siden, jo. Ej, det er ganske pænt blad, det her. Det vil jeg vurdere til en 6-7 stykker i hvert fald.
den har selvfølgelig de ridser her. Der er lidt revet forside, men det må der godt være, når de er syv. Må der godt, der er sådan lidt flækket ved den her. Sådan en 6-7 stykker, det er så 54,2. Der må godt være fejl og mangler ved 7. Yes, fine. Hvad er det fine? 7. Fine. Typisk blæst for tegnesager med enkelte små fejl, men ingen nævnværdig store fejl. Det vil fremstå som pænt blad velholdt og et samlerobjekt. Hækster kan jo misfarve begyndende rust. Enkelte svagt bøjet, pænt glans. Rygvær, stabil, små knæk. Ej, det er så måske lige 6,0 og mellem 6. Mellem 6 og 7, men der er ikke noget, der er 6,7. Der er ikke noget, der hedder 6,3 eller 6,5. Det tror jeg ikke, der gør. Det er 5,5 eller 6 og 7. Der er ikke noget, der hedder 6,5. Der er de der 6 og 5,5 eller 6. De går op, det der springer på de der. Men det var så 19... Men de kan altså godt koste 200 kroner, så, hvis det er 7. Det er nummer 54,2. Så er vi dernede, hvor det godt kan koste 54, nummer 2. Så det er jo så nærmest op på 400-500 kroner. Altså hvis jeg påstår, at det er det her 6,5, jamen så er det 275 kroner. Den er i hvert fald bedre end sådan en slidt en her. Det vil de nok ikke sige, når de går ind i, kommer ind i butikken og sælger den, så vil de sige, at de jo nærmest ikke kan sælge det, men det vil godt give mig 20 kroner for det. Så man kan jo købe et her til 90 kroner, og jeg får så nok ikke noget pænere. Det er pænere det der. Det er de der 6-7 stykker, det der blad. Hvorfor skulle det ikke være det? Den har jo ikke de fejl, har ikke nogen fejl. Så den går så helt op til, koster 1700 kroner. 1000 kroner, men så mange penge kan jeg så ikke give for det. Jeg tror, det mit er i hvert fald 6,5. De har skrevet 6,5 plus, så det gør de altså. De laver en fine plus. Der kan mangle noget cover, det gør der ikke, revner og hæfteklemmer. Forsiden kan have mindre revner eller folder. Hæfteklapper kan være rustne. Den er der det samme, 6,5 min den her. Så kan jeg ikke se, hvorfor den ikke skulle være det. Altså, det er jo sådan en, de vil sælge til 275, så. Den har, det må godt have de der folk, der er lidt reddet her. Der har den, ja. Men den er så også... Det er kun set overgang ind til, så det ligger... Den skal man så nærmest have 300 kroner for sådan en her. 200-300 kroner. Skal altså lige huske, hvor gammel det er. Det er en af de første årgang her. Så det er jo en af de så mit pæne, der nok reddet noget som helst i ryggen. Den har en fejl der selvfølgelig, men det må de godt have, når de er 6-7 stykker. Og der er en lille 2 mm reddet her. Så ellers er det fint nok. I forhold til alderen er det jo fint blad, jo. Så det er nok en af de pæneste. Nej, så var der det der, der var reddet noget af her. Der var reddet noget af inde i her, det trækker selvfølgelig ned. Men det må der vist godt være, når de er 6-7 stykker. Så den burde faktisk ligge i en, sådan en papir ind her. Jeg ved ikke, om jeg har flere.
at min alder ikke havde nogen med uden forside, så lige bytte ud. Jeg havde flere med blade her, som var helt lave.